er så Jærevej, vi spacerer på her. Og det er så den mondane hovedentré. Kæmpe skab til venstre. Kommer vi ind i Tashas og Astrids gæstetoilet. Kommer vi ind i deres master bedroom. Plads til dobbeltseng og natbord. De har deres eget dressing room. Der er 1 meter imellem skabene i dressing roomet. Går vi videre. Her har de deres kombinerede computer- og gæsteværelse. Der er rigtig stort til at slå briksen ud, så der kan sove 2 herinde. Så har vi deres eget store badeværelse her, hvor der både er brus og badekar. Her er der en 3-personers sofa, et 65-tommers LED-fjernsyn og et spisebord til 6. Hvis vi kigger på baren og køkkenet den her vej fra, så har vi så et forholdsvis stort køkken. Og her står kokken og bartenderne og kigger. Der kan man følge med på fjernsynet, og så har man kig ud mod haven, ud fra de dobbelte terrassedøre. Herind går vi ind i bryggerset. Det er et kæmpe bryggers med vaskesøjle, kummefryser, dobbeltskab, og yderligere er der også et dobbeltskab herinde. Det var så Tasha og Astrids fløjl. Nu går vi ud på deres terrasse. Deres terrasse adskiller mod vores af en form for hegn. Her var der ikke andre eksempler i tegneprogrammet. Med en lille grill. Ja. Nu går vi så rundt om huset for at komme ind gennem det, der kommer til at være Annas og min indgang. Vi skal tegne en lille sti her, for vi går selvfølgelig ikke på græsset. Så vi går langs huset. Og her kommer vi så ind i vores entré. Til venstre har vi bryggers. Der er det samme som Tasha og Astrids, bortset fra at vi har ikke det store skab for enden. Vi har også et skab her, stort til at hænge uniformer og overtøj. Og præcis samme køkken har vi her, som Astrid og Natasha har. Også med ovn, mikroovn, kæmpe køleskab og et dobbeltskab her. Og her kigger kokken og bartenderen også med kig ud mod haven. 65-tommers LED-fjernsyn, spisebord og 3-personers sofa. Går vi ud på haven. Ja. Og kan vi kigge ind mod køkkenet herfra. Vi fortsætter ind i computerværelset. Med plads til 4 computer. Der er så gæsteværelset. Det er et lille gæsteværelse, men der er lige præcis blevet plads til en lille dobbeltseng på 1,40 meter og 2 små natbord. Her er gæstebadeværelset. Brus. Bruseren skal selvfølgelig hænge på væggen herover, men det kunne tegneprogrammet ikke finde ud af. Så kommer vi ind i vores walk-in. Og vores soveværelse. Med udgang til terrassen her. Vi vender om, så kigger vi ind på huset her. Der har vi soveværelset og terrassen. Vi går ind igen, og vi fortsætter gennem dressingroomet ind i vores badeværelse. Og nu kan man ikke rigtig se det, men der gemmer sig et toilet op i det her nede til venstre. Det er lidt svært at se. Nu skal vi prøve at se på plantegningen oppefra. Så vi klikker lige på 2D. Og den har vi sådan her.
Det er så svært at se, der er kamera, der er her. Ud fra vores beregninger er huset på cirka 210 til 217 kvadratmeter.